Komið þið sæl. Fyrsti þátturinn sem við sýnum í dag kemur frá Danmörku og fjallar hann bókband. Að binda inn bækur hefur löngum þótt mikil nákvæmnisvinna og í þessum þætti verða sýndar gamlar aðferðir við þessa iðju en sjónasögur ríkari. Þátturinn það bil 20 mínútna langur og þýðandi Veturliði Guðnason. Ole Olsen kunstbogbinder. Han har vundet flere priser for sine smukke bogbind og undervist i kunsten både i Europa og USA. Disse bind, Ringenes Herre af Tolkien, udformet sammen med dronning Margrethe. Jeg vil starte med at præsentere en del af de værktøjer, vi bruger inden for bogbinderfaget. Og nogle af de vigtigste, det er falsebenene, som er lavet af koben og elfenben. Og vi har forskellige former for sakse, forskellige former for knive, forskellige hamre. Og så har vi bindtænger, passer og forskellige knive til skærfning, skærfeknive til skind, små knive til mosaikarbejde, skinmosaik. Så har vi agatsten til guldsnit. Og så har vi til forgyldning fileter, og vi har stempler, linjestykker og skyggelinje. Så har vi ruller til bordyretryk, og jeg har nogle specielle værktøjer til mosaikarbejde. Der er en lille rulle her. Der er en stor rulle her til forgyldning. Der er en glittekolbe, og der er til skrifterne en skriftkasse. En stor og en lille skriftkasse. Det får vi alle sammen at se efterhånden, som processen skrider frem. Paradoksalt nok skal jeg som bogbinder skille. Denne her bog som lige er kommet fra bogbinderen. Men jeg vil vise, hvordan vi tager den fra hinanden. Først tager vi omslaget af. Og så skærer vi trådene op. Sådan, og så skal vi have renset det gamle lim af. Grunden til, at jeg sprætter bogen op her, er for at få den hæftet på en anden måde. Derved kan jeg bygge et bind op om den, hvad der jo er meningen med denne her bog. Den hæftning, der er lavet fra forlagets side, den er ikke god nok til at bygge videre på. Så gør jeg klar til afmærkningen, hvor hæftesnorene skal være. Det skal være her, og det skal være der. Der skal være plads til 5 snore på denne her bog.
og det er her. Så laver jeg disse rids i bogen for at nå ind til midten af arket, så jeg kan finde, hvor min hæftesnor og hæftenål skal ud. Så sætter jeg hæftesnorene i, inden jeg begynder på det næste ark. Sådan, og om bagved med snorene. Sådan. Så gør jeg klar til at lime bogen med snedkerlim, pladelim. Og først kommer jeg lidt på her. Og gnider limen godt ind imellem arkene. Og så får den en tur til. Sådan. Så lige trådene ind på bogblokken. Så denne her væk. Så skal den stødes lige. Og der støder jeg den lige på denne måde her. Og ikke på den måde, for så slår jeg arkene ind ved de knuder, der er kommet fra hæftningen. Og så lægger jeg bogen over til tørring. Så skal jeg til at runde bogen. Og så begynder jeg at tvinge arkene ud over kanten her. Så skal vi have gjort hæftesnorene klar til at blive stukket igennem pappene. Og det gør vi ved at komme klister i spidserne her. Så laver dem spidse. Så har vi dem klar til at stikke igennem pappene, som jo skal sidde her, hvor vi har lavet falsen, der går ud over bogen. Så skal vi til at sætte pappene på, og der laver jeg en afstand her med passeren og mærker af, hvor jeg skal have slået nogle huller, som vi kan putte snorene i. Der skal kun lige akkurat være hul, så snorene kan nå igennem.
Inden det her har jeg så givet bogen talkum, så arkene ikke klæber sammen på grund af æggeviden, som den skal have, og klister, som den skal have. Nu skal bogen så ved hjælp af stigeklinger og sandpapir gøres fuldstændig blank og glat. Sådan. Vi har alt skidtet væk her, så har vi ikke fået noget op i guldet. Sådan. Skal vi lige have børstet alt støvet væk. Og have givet den en gang klister. Det skal lige tørre et øjeblik, og imens så forbereder jeg bolusen, som skal på for at tage eventuelt fedtstof og for at lægge en grundfarve til guldet. Så får det en flottere tone. Så skal vi have lagt 22-23 karat guld på. Og skærer det ud i den bredde, bogen har. Jeg lægger det op på kartonen her, så jeg lige kan se kanten. Jeg skal have lidt fedtstof fra panden, så guldet hænger på kartonen her. Sådan. Og så skal vi have æggehvide på. Der er fortyndet 1 æggehvide til 1 liter destilleret vand. Så er guldsnittet tørt. Skal vi prøve at få det glittet til med agatstenen. Så gør vi lige det overflødige af og giver det lidt voks. Og så skal vi have det glittet godt op. Nu er vi nået frem til kapitalsyningen, og kapitalløn betyder jo, at det er toppen af bogen, hvor kapitalbåndet sidder. Og det bliver syet over noget, der hedder bartonnet. Det er de her runde fiduser her, som er rullet af papir. Og så skal vi ned og have hæftet kapitalbåndet til bogblokken. Det er jo ligesom man gjorde i gamle dage. Der brugte man kapitalbåndet også til at hive bøgerne ud af reolerne med. Det skal man helst ikke gøre i dag. Selvom der er nogen, der gør det her. Nu har vi så skåret skindet til og gjort det halvvejs klart og skal have det skærfet færdigt. Og det gør vi med skærfeknivene her.
på denne måde. Og sådan her. Og vi er nødt til at skal have skærpet skindet tyndere, så det kan komme pænere omkring bogblokken. Ja, så skal vi have givet skindet klister, og det er meget tyndt klister, så vi har mulighed for, at klisteren kan trænge helt igennem skindet, og derved at grundere skindet til senere guldtryk. Det skal have nogle gange, mange gange. I mellemtiden har vi trukket bogen over med enten papir eller skind og slæbet den af, så ryggen er glat og blank. Vi har fået den op indvendigt, så vi ikke kan se hæftesnorene, og vi har fået lavet en løsryg. Den lægger vi ned i midten her nu. Sådan. Og så skal vi have placeret bogen her. Og have skindet omkring. Og lagt skind på. Og slår det ind fortil. Og for enderne her. Ind med ryggen. Så skal vi have rettet den ind her ved kapitelerne og oplukke, så de kommer til at sidde lige. Så med skindet på, så skal vi prøve, om vi kan få formet kapitelerne op. Ja, nu har vi fået lagt skind på en bog, og her har jeg et andet eksempel. Og der er 3 ting at tage hensyn til. Det er dels formatet, dels forfatteren og dels illustratoren. Til denne her bog har jeg fået ideen til dekorationen fra denne her tegning, som jeg så har lavet her, og er i gang med at overføre den på benet. Det første, der sker, det er, at jeg laver blindtrykket, og bagefter blindtrykket bliver det grunderet med forgyldervæske ned i linjerne. 2-3 gange, alt efter
skindets kvalitet. Så skal rullen varmes op. I forvejen har jeg sat skriften op til titlen på bogen. Skal lige have den varmet op. Jeg lægger guldet på samme måde som med fileterne. Brasilia